Hjertelig velkommen til Allan. Tak skal du have, Lars. Og som sagt, så hedder jeg Allan Buch. Jeg er født den 29. januar 1962. Kommer lidt tilbage til. Jeg vil egentlig tage udgangspunkt lidt i, lidt i fiskeriet fra Skrillinge Strand af. Fordi det er jo det, at jeg fik mit, har fået mit liv, og stadigvæk har det også med fiskeri. Og Skrillinge Strand, det er jo opstået på en sjov måde, når man kommer op fra vejen på Østerhov, og jeg kører ned, lige ned. Den vej har været der i rigtig mange år, en gang, måske først i 1800-tallet. Og det er egentlig kommet af, at det sted på kysten, hvor der var dybest, det var der. Og det første, man brugte Skrillinge Strand til, det var faktisk at sejle pramme med teglsten fra teglværkerne herovre fra Jylland og andre steder, der blev brugt i Karlslund. Så det var egentlig det allerførste, man sådan ligesom fik på Skrillinge Strand. Så på et tidspunkt, så var der jo mange fiskere i Teglborg. Der er ikke nogen tilbage dernede mere, men der var der jo faktisk både fiskerne og marsvinsjægerne. Og der var jo også nogle driftige nogen imellem, og der var selvfølgelig ikke plads til alle sammen. Sådan er det jo altid, at der er nogen, der gerne vil lidt mere. Og der var så en familie, der flyttede ud på Skrillinge Strand. Christiansen hed de. Også senere kaldet Skrillinge Christian. Han var en ung mand der født i, jeg tror det var 1876. Han er blevet fødselsdag den 16. november, hvor det ikke skal være løgn, det kan jeg også. Men han var, hans far, Hans Peter Christiansen, var flyttet derud og havde bygget et lille hvidt hus, som ligger der stadigvæk. Og de flytter så derud og begynder at drive fiskeri. Skrillinge Christian, han er en meget driftig mand. Så han starter både med bundgarn, med ruser og hvad der nu er, eller var det engang også. Men han var også en af dem, der drev med ålebåd og drivkvaser. Og vi har også billeder af den her drivkvas, der hed Ålen. Og den fik han bygget i 1904 nede i Fejø. Og det var dengang, det var jo næsten ligesom travlfiskeri i dag. Det vil sige, at man sejlede, man drev med sejlene. Havde vådet hængende i begge ender af båden, og så drev man ned over tanken. For det var sådan, der i 1800 og helt frem til midten af 30'erne, der var tanken nu så høj i fjordene, og ude på sådan 2-3 meter vand. Så det vil sige, at de kunne drive hen igennem tanken i mange steder i Danmark faktisk. Og så kunne de på den måde ligge og fange ål. Og det var givet dengang, at man kunne fange ål altså med drivfaser, og så med på den måde, så var det jo nogle rigtig fine sejlskib samtidig med. Det var noget, der var kommet fra Tyskland og var kommet herop. Og på det tidspunkt lå Tyskland jo en anelse tættere på, det vil jeg fortælle en lille historie om senere, at det var jo kun lige nede ved Heilsminde jo. Men han var som sagt en driftig mand, og jeg har læst et brev, han har skrevet til bådbyggeren over i Fejø omkring nytår i 1904, hvor han fik bygget fartøj, hvor han skriver, at han er rigtig glad for den, og han har fisket for på en meget kort sæson for dengang 3500 kroner, så er jeg ved den at læse bøgerne. Og det var faktisk meget på en halv sæson, så han var jo en dygtig og driftig mand. Og det var han jo op igennem fra 1904 og frem, og de blev af bundgarn og levede dernede på Skrillinge Strand. Der findes nogle få billeder stadigvæk af de gamle træhuse, sådan noget der var dernede. Så under 1. verdenskrig, der fiskede de også med bundgarn. Og dengang var det jo også sådan, at man havde kun det i, som man savede i stykker. Nede når det var vinter, så savede man det ned i hov. Der var der jo meget vand ind der, eller hvad skal man sige, ferskvandssø ind. Så det savede man jo is, og så lægger man til med tang. Og det havde man så til at isfiske med, når man begyndte at fiske dem, man ikke havde levet med i dammen. Men som sagt var han jo en driftig mand. Og det der bygget, det meste af det der bygget på Skrillinge Strand, der kan relateres til fiskeri, det er jo noget han har bygget. Fordi at under 1. verdenskrig, så blev pengene jo ikke en ting mere i Tyskland. Og derfor så valgte han jo så, når de havde fanget fiskene om dagen, så sejlede han til Tyskland med fisken. Og fik guld, sølv, værktøj, alt hvad der kunne omsættes på en auktion, det fik han for de varer. Og det var jo sådan set ret smukt gjort, fordi det der med at komme med en trillebør fuld penge, som man var nødt til dengang for at få et brød, det var der jo ikke rigtig noget formål med. Så historien med Tyskland, den kan jeg så lige komme med også. Jeg spekulerede jo meget over, da jeg fortalte som dreng det her med, at så sejlede de til Tyskland
om eftermiddagen og om aftenen og om natten, og så kunne de tog og fiske i næste dag, når de kom hjem. Og det gik jeg jo længere spekuleret over, faktisk, da jeg var, faktisk var voksen. Jeg synes godt nok, det var fantastisk, at de kunne sejle ind til Tyskland, for jeg havde også sejlet til Tyskland med, med både det, og der var der alligevel 7-8 timer, hvordan kunne de nå frem og tilbage. Så var det jo sådan en dag, at det startede med det der, det var jo selvfølgelig fordi, at det var jo inden genforeningen. Så der var det jo lidt lettere, der var jo ikke så langt. Vi har faktisk også fisket med bundgarn hele nede på den anden side af Halsminde. Men det gjorde jo så, at han faktisk tjente rigtig, rigtig mange penge. Og i 1918, der byggede han den store villa nede på Skrælling Strand. Han byggede to kvaser og en kutter. Så byggede han noget af det, som i dag Piet Heyns søn bor i. Det var vores garnhus, da jeg var dreng, der var slet ikke beboelse i det. I den ene anden blev der bygget et ishus, til at man kunne tage isen om vinteren og fylde op. Og i den anden ende var der så stald, og så havde de det gamle træhus til garnhus dengang. Og det der, de mure dernede, de var jo sådan rigtig tykke, for at de kunne holde på det. Og det is, de kørte ind om vinteren, det havde de rent faktisk helt hen om efteråret. Og de ishus der, det er faktisk noget, der ses mange steder, hvis man tager til Fjellerup Strand. På Djursland, der ser man også, at de har de der ishusene. Det var simpelthen måden, hvordan man, inden man fandt på ismaskiner, som kom der i 1920 og frem efter, begyndte det at komme i de større havne i Skagen og sådan nogle steder. Men ellers så var det den eneste måde, man havde is. Og, og så fyldte de så ishuset, for de fiskede jo fantastisk godt dengang. Og så lavede de sådan en stor stak is, med, fyldt op med tang, for det var der masser af, når det drev i land. Og det kunne de så bruge om foråret, og så det de her i huset, det kunne holde helt til om efter. Det er faktisk fantastisk at tænke sig, at sådan en isbjerg, de har kunne gå og hugge af. Men samtidig med, så begyndte de at fiske med not. Og det var faktisk det første, der var i et selskab, der var Jørgen Guldbrandt også med i det selskab, og så nogle, jeg tror der var et par skibere med, der havde investeret i en notbåd. Og det var jo det der med at sejle ud og finde silden og så sejle rundt om. Det kom fra Sverige af, den der idé med snorbenoten, som man kalder det. Og det er faktisk det, man ser ude i Nordsøen, de kæmpe store skibe der. De har sådan en kæmpe snorbenot, de sejler rundt, og så lukker de bunden på den, når de har stimen ind i. De valgte så på et senere tidspunkt at købe deres egen notbåd. Men nu skal vi så lige blive lidt i tiden jo, hvad der også skete omkring 1920. De køber notbåden og har notbåden. Det driver de fiskeri. Men som sagt, han er jo en driftig mand, Christian Christiansen, Trillingpræsident. Så han hammer nogle flere, de begynder at finde ud af, at vi må kunne fange nogle fisk andre steder. Og de er faktisk med til at starte bundgarnsfiskeriet op i Skagen. Som jo i 40'erne og 50'erne var et kæmpe stort fiskeri, hvor der var 24 selskaber med mellem 5 og 10 mand ansat. Det var virkelig stort, og det var de faktisk foregangsmænd for hernede fra Skrælling Strand blandt andet. Og man kan sige, at det er en sjov historie. De startede omkring 22 deroppe, og var deroppe i 3 år. Og så blev det så overdraget til dem, der egentlig var kommet med hernede fra at paste. Og det var en, der hed Hans Hansen, der stammede ude fra Brøndby. Og så var det Frederik Oskar, som stammede herinde fra Middelfart af. De overtog så det bundgarnsfiskeri, som der egentlig blev drevet ind til omkring år 2000 deroppe. Der ville sønderne ikke mere, eller sønnesønderne kan man sige, de ville ikke mere, og så stoppede man. Men man glemte ikke, at man kom fra Middelfart. Fordi det selskab, de havde stadigvæk grønne joller. Og grøn, det var Middelfartfarven. Og det er der nok nogen her på værftet, der ved, at de gamle smakkejoller, de var grønne i Middelfart. Så når de blev bygget og blev malet, og det blev de hver år malet grønne, som de eneste bundgarnsjoller i Skagen, det var dem, der stammede her fra Middelfart. Og faktisk støren, der står derude, den er vist bygget i 1933 også til Hans Hansen, til det bundgarnsfiskeri, som de drev det op dengang. Så det er sådan, nu er støren kommet lidt tilbage, hvor den er startet. Og man kan sige, det er jo en spændende historie, at de har været med til at skabe et fiskeri i Skagen, når man tænker på, hvor langt der var det op dengang. Det var nok med hestevogn, de her. Det er mange gange var det vel, men det har været en kæmpe rejse at komme det op. Men det fik de faktisk bygget op ved siden af de her fiskeri herhjemme. De overtog så det i 25, så det pakker vi lidt væk. Så fortsatte de jo med notfiskeriet her i ældre farvand her, fordi det var sådan, at man kunne ikke fiske ved Sønderborg. Det var omkring Sønderborg. Der var virkelig mange sild dernede dengang. Men da så der efter 1. verdenskrig, der blev åbent, så blev der jo rigtig gang i det.
Og det var jo sådan et fartøj. Det var jo ikke kæmpestort. Ja, man kan jo sige, det er jo ikke større næsten end den af Werner, der ligger hen i havnen her. Men det var sådan en, den var på 16 bruttoregisterton, så den har vel været omkring 12-14 meter. Og så havde de en lidt mindre en, de havde med til at fylde fisken af, når de fiskede. Men de var faktisk 8-10 mand ombord på den. Så i den selve notbåden, hvor noten blev kastet fra, der var der et stort lokal, hvor de boede ned under og fyrte med koks og det hele. Og så siger man nok, hvordan fangte man så de sild? Det gjorde man sådan en her. Det var en lidt tyndere kogetråd, og det skal være en kogetråd. Jeg har faktisk selv lært at prøve at bruge sådan en her. Jeg tror, der er en enkelt mere her, der har prøvet det hos Flemming. Har nok også. Men sådan en kogetråd med sådan et æggeformet lod her, det firte man ned til bunden, og så hæver man det lidt op igen. Og så sejlede man. Det vil sige, notbåden, følgebåden, og så var der nogen, der brugte. De lavede ikke andet, der brugte hele dagen, indtil de fandt sild. Den ene, han stod med løjet nede, og det gjorde de så i tre måder, sådan med en vis afstand fra hinanden. Når så de fandt en stime, så rakte de hånden op. Så kunne skipperen på notbåden se, så det her, det er en stor stime, så kaster vi. Og så det kunne jo være ham, der brugte også. Og så kunne de se, hvor de var henne sildene. Hvis de så fandt sildene for eksempel fra to både ved siden af hinanden, så vidste de, så var der mange sild. Så kunne de se, hvor de skulle kaste hen. Jeg har set nogle gamle film om det. Altså jeg har selv prøvet det her med at finde sildene. Men hvordan de kastede noten dengang og sejlede udenom stimen og fik dem ind. Og det var jo det var meget effektivt. Også dengang, selvom man kan sige, det skulle da ikke kunne ødelægge noget at fange noget med finde fiskene med en kogetråd. Det er faktisk rigtig, rigtig spændende at lære det. Det lærte jeg ved Rilling Christiansøn. For han var meget engageret. De havde også en lille note dengang, en lille bitte en, som de brugte sådan om vinteren også lidt. Jeg ved ikke, om det var lige så meget selvfølgelig for at tjene føden, men det der notefiskeri, det sad jo i. Men når man sætter man med den sådan ud over fingeren her, så kører den bare ned i vandet. Og så kan man rent faktisk mærke, hvor stor er stimen. Og jeg kan huske, de første gange, jeg var med Hans, det var altid om morgenen, vi sejlte kl. 4, når vi skulle kigge, om der var sild. Så sejlede vi der, så over til Stenrup Hage, og så sejlede vi ned langs, men han kendte det hele, alle mærkerne inde i land. Det der træ op på den der havebord, næsten op på noget andet, og vinduet hen over det. Og så sagde han så, her der kan vi godt fiske, så kan vi lige prøve at se, om der er nogen her. Og så mærkede man jo de store slå på. Og så han kunne sige, når ja, der er nok 20 kasser her, altså 400 kilo. Og han kunne også sige, ja, det er nogle små dem her. Og det er hver gang, så når han lige har fundet noget sild, eller han har fundet noget sild, så siger han, så nu skal du lige mærke her. Du skal lige mærke her, nu skal du se, der er en 20 kasser her, siger han så. Ja, her der er 50 kasser, eller her det der. Prøv at mærke her, kan du mærke, det er torsk. Det er torsk, du kan mærke, det er ikke sild. Prøv at mærke den måde, de slår på tråden, mærke med fingrene. Og det var jo i virkeligheden det der levn, der var fra gamle dage om, hvordan man egentlig kunne finde fisk. Og det er faktisk ret fantastisk at tænke sig, at de har kunne eksistere uden nogen former for, hjælpemidler og anden til at fange fisken en tre blylløg. Og formene har jeg stadigvæk derhjemme, de bruger støbe i, så det er jo sådan set meget sjovt at have som et minde også, man selv har prøvet det. Jeg håber da en dag, jeg får tid til at komme ud og prøve det igen. Men det er notfiskeri, det er fortsat samtidig med bundgarnsfiskeriet. Bundgarnsfiskeriet, det gik rigtig godt. De fangede jo en masse makrel også, og ål selvfølgelig. Og de siges, at de havde et bundgarn. Det fangede så mange makrel, at det betalte alle udgifterne til hele selskabet. Og det var de i bundgarnsselskabet. Der var de 6 mand, og så havde de en, der gik og passede til grisen og hesten derhjemme, når de skulle trække sådan en, og de skulle køre garn op og sådan noget. Men der var de så 6-7 mand til det bundgarnsfiskeri. Et garn, det tjente lige så meget til udgifterne. Så alt, hvad de tjente, fiskede de andre garn og ål, det kunne de lægge på. Så det var nogle rigtig velhavende mennesker der i årene der. Så skete der jo det i 30'erne, som jeg var inde på før, at tangen forsvandt. Der gik sygdom i det, og der er ikke nogen, der sådan rigtig har kommet fundet ud af, hvad var det for noget sygdom. Men alt tangen forsvandt. Bunden var fuldstændig bare. Ingenting. Og det gjorde jo så, at der skete et eller andet også med ålfiskeri, fordi det, lige pludselig så var der ikke rigtig nogen gemmesteder. Og det blev jo så også et problem, men man fangede stadigvæk mange ål, for der var jo stadigvæk sø og alt muligt, det kom ud af. Så tangen begyndte sådan at komme lidt igen. Men så når vi jo hen til 43,
Der sælger de notbogen. Ja, gammel trælling Christian Hauer blev op i årene, og synes ikke måske, han ville investere i nye noter, og bundgangsfiskeriet gik godt. Så opgav man det og solgte det, eller solgte kutterne, og den gik jo desværre til ret kort tid efter, de solgte den. For der er minesprangen faktisk ude i Borgen Vig, og os, der har fisket derude, vi kender jo godt, at vi altid sagde, at nu skal vi passe på, at vi ikke kommer i nærheden af Rasmine, fordi den lå derude dengang og har ligget derude, minesprangen i mange år. Der døde desværre også en fisker, der var ude at fiske selv med. Men det er jo selvfølgelig altid trist, når sådan noget sker, men det er jo sådan en afslutning på det nogfiskeri og på det bundgangsfiskeri. Det fortsætter godt nok bundgangsfiskeriet efter krigen. Og jeg ved ikke, hvad der skete efter krigen, men et eller andet har kostet penge, for der var ikke så mange penge tilbage. Der var nogle dårlige år sidst i 40'erne. Og så overtager Hans Peter Christiansen så fiskeriet. Han hedder jo selvfølgelig Hans Peter Christiansen efter hans bedstefar. Og den næste generation hedder også Christian. Så det er jo sådan noget, man har i arv, at man følger efter, hvad bedstefaren hed. Eller det gjorde man det dengang. Han overtager så bundgangsfiskeriet i 51, og det kører videre sådan med de der 4-5 mand og moderniserer lidt. Men man må sige, at den gamle Skrilling Christian, han var virkelig fremme i skoene, fordi alt det grej, de havde dengang, det var noget af det mest moderne, der var inden for bundgang. Han snakkede med mange bundgangsfiskeri i hele landet, så derfor så var det noget, der var kraftigt, og det var i orden. Og det har vi faktisk brugt nøjagtigt det samme grej, lige til jeg overtog fiskeriet og begyndte at have set lidt andet nyt. Men sådan er det jo tit. Men så er det jo sådan, at vi kommer frem til 62, og det er sådan set ikke så meget en skillelinje. De driver fiskeriet fra søn og en mand til sidst, og det bliver jo op og ned, og det, sådan har det jo altid været. Og så i 1973, der flytter mine forældre og jeg så ned til Skrillinge Strand i et hus dernede. Og det hus, det er faktisk bygget til Hans Peter Christiansen og hans hustru Edith, da de bliver gift i 1934. Og det var sådan lettere forfaldet, men jeg kan huske, at der var nogle af mine fars kolleger, der sagde til ham, at det havde ikke været nemmere at købe Koldinghus. Der var Koldinghus altså ikke restaureret dengang. Så det var jo lidt af en opgave, kan man sige. Men det gjorde så, at for mit vedkommende, der fandt jeg så, eller fik jeg jo interessen for fiskeri. Jeg vil sige, at min farfar, han var vand- og gasmester her i byen. Min bedstefar, han var landmand ude på Strib, eller ude på Abelonenlund. Og jeg var meget på gården der, da jeg var dreng, så på en eller anden måde, det der landbrug og fiskeri, det har altid fanget mig. Men da vi flyttede på Skrilling Strand, så begyndte jeg at komme med ud. Og det var jo ja, alt hver gang, lige snart jeg har mulighed for det, så var jeg med ude derfra, allerede fra 73 af. Og så fik jeg en hus og lånt en robåd. Begyndte vi at fange lidt ølkvarmer, dengang kunne vi fange dem. For at lære at flå dem, kunne sælge dem. Kom der lidt ind på bogen, og sådan begyndte man sådan mere. Og så hjalp man til i bundgangsfiskeriet og fik lært rigtig, rigtig meget. Særligt af Hans Peter Christiansen, som jo var rigtig, rigtig tålmodig. For ellers havde jeg nok aldrig lært det. Men det må man sige, det var jo rigtig godt, at der var en, der kunne sætte sådan lørdag formiddag, og så vi kunne sætte der og lave garn. Og så det lærte sådan fra bunden af, med både at lave ruser og alle de der ting, som var lidt mere kompliceret. Og jamen, så kommer man jo langsomt ind i det, og jeg får en båd, jeg bliver konfirmeret. Og den båd, den bliver lidt større, jeg tæer mig til at få en, der er lidt større. Og så fisker jeg jo sådan al den tid, jeg har uden for skolen, hvis ikke jeg er med ude med bundgarnene, så har jeg garn ude, og dengang kunne man godt fange den. Der er noget fisk hernede i Lillebælt. Bare med tre garn, så kunne jeg nok fange, så jeg kunne løse rødspætter herhen til Vindelæv dengang. Så det gik jo egentlig sådan slag og slag, så jeg blev enig med mig selv om, at der var ikke tvivl om, at jeg skulle være fisker. Så havde vi nogle familier, der havde lige fået en helt splinterende nye Nordsøtravle i Esbjerg. Peter Malene, E177. Og den blev bygget i 75, og den var med ned at se ned i Assens, hvor den var blevet lavet færdig. Og så siger han så til mig, du skal sgu da med ud og fisk. Nå ja, det kunne da godt være, at jeg skulle det. Og så var jeg så med, jeg tror det var første gang var i sommeren 76. Der var jeg så med et par ture der, og ud at fange tobisfisk i Nordsjælland, det er i sommerferien. Og det var jo rigtig interessant, og jeg kunne også godt lide det, og så havde jeg jo den fordel faktisk,
hvad mange Esbjergfiskere ikke kunne. De kunne ikke bøge garn. Fordi de var jo på de der industribåde der, det var jo unge mennesker, der bare skulle tjene nogle penge, og så tog de jo travlene med i land. Og mange, der manglede faktisk nogen, så det var jo en fordel for sådan en knæk. Fordi jeg skulle lave mad ellers, når jeg var med. Men når så der var noget, der gik i stykker, så blev ham, der ellers var kok, jo sat ind og lave mad, så voksede man sådan lige lidt, når man var med der. Så kom jeg med i praktik, også i Nordsøen. Og det var i vinteren. Ja, det må være lige 77. Og ja, det var sådan den første gang, der kom lidt konfrontation med skolen. Fordi at, jeg havde fået lov til, at vi havde en erhvervspraktik, og så havde vi vinterferie. Og det kunne jo lige passe med, at jeg kunne tage med 14 dage. Så jeg rejste til Esbjerg på over ved skiberen, og det gik jo fint. Den første uge, der kom vi ikke afsted, der klarede vi til, det var dårligt vejr. Og de vidste ikke rigtigt, om vi skulle i Nordatlanten, eller hvor vi skulle hen. Nå, men så sejlede vi jo. Jeg skulle ikke have fortalt, at jeg ikke kunne nå hjem til, vi havde terminstrøget ugen efter igen. Det var ikke så godt. Og jeg tror, at Sten Dahlstrøms far, han var den gode lærer Jørgensen. Han var noget utilfreds, da jeg ikke var der i hvert fald. Det var i hvert fald det, mine skolekammerater de fortalte, at det var ikke så godt. Så der må jeg sige, at det er ude, hvor man nok, hvor drengene begynder at blive til mænd. Altså, der lærte jeg godt nok, at haven det er en farlig arbejdsplads. Og når vi sådan lå på fladen og fiskede, vi fiskede jo også med op til kuglen. Nogle gange kunne vi ikke, så lå vi så underdrej. Men når sådan satte den i den store travler, det var en sidetravler, så travlen blev kørt ind på siden. Så var det mere at holde fast, når den satte ned i søen, når vi var halvlastet, fordi så kom vandet ind heroppe i højde med det. Og så når den kom op igen, og det var mange gange om natten, så skulle der altså bare køres på trommelen, så var det altså bare med at holde guldrørene væk. For ellers så havde man fik man fingrene i klem. Og det endte bare faktisk også med den lige tur der, at vi måtte i land med en mand, der har fået masken finger op på Shetlandsøen. Og så kom vi jo i land, og det havde jeg jo hørt meget om, det der med at komme i land med fiskere fra Esbjerg af. Og jeg kan godt love jer en ting, der er helt sikkert. Hvis mine forældre, de havde set, hvad jeg oplevede op på Shetlandsøen, så er jeg blevet hyret ude på heden. Det er helt 100% sikkert. Jeg er i hvert fald aldrig kommet ud og fiske mere. Det var altså lidt nogle banditter, dem der. De ville jo prøve at have lidt at drikke og lave noget ballade og alt sådan noget der. Så det var noget af en oplevelse for sådan en knægt at komme med det ud. Men jeg var så med efterfølgende igen om sommeren og det der, og skiberen ville egentlig gerne have fortsat. Det kunne jeg egentlig godt have tænkt mig. Men det var bare sådan, at jeg ville have noget selv. Det kunne jeg nok også have fået på den måde, men jeg havde et meget dårligt syn, så jeg vidste, at jeg kunne ikke få en skibereksamen, så jeg kunne blive beskibet til udkig. Og det vil sige, så kunne jeg jo ikke. Så jeg valgte jo, at da jeg var færdig med skolen, efter 10. klasse, en udvist teknisk forberedelseseksamen, så skete der så det, at da jeg gik i 9. der skulle jeg ud af skolen, for det der skole, det var ikke noget, altså, det var godt nok ikke noget, vi skulle bruge til ret mig. Så vi sagde at forhandle hjemme ved køkkenbordet, mine forældre og mig, om at jeg skulle fortsætte at have den der udvidede teknisk forberedelse. Og vi forhandlede længe, og min far han foreslog så, at hvis vi nu byggede den større båd, en 20-fods jolle, glasfiberjolle, så lånte jeg pengene af dem til motoren. Jeg havde selv til at købe båden og alt det hele. Nær lige lidt til motoren. Jeg kunne huske, den kostede 16.000 kroner, og dem lånte jeg. Min far. Og så lagde aftalen, at jeg skulle have mindst en fridag om måneden. Eller en fridag om måneden, hvor jeg måtte tage ud og fiske. Og så holde fri fra skole. Det var sådan, der var meget tovtrækkeri. Og det gik jo så godt, men jeg tror, det der med den ene fridag, der var nok lidt flere. Så det var jo en måde også at tjene penge på, at få betalt motoren, så jeg havde en båd. Og så kom jeg ud af skolen og fik sådan en pæn eksamen, selvom jeg sådan set ikke passede min skole. Det var jo faktisk lidt uretfærdigt, at jeg slap så nemt over det. Det fik jeg så senere hen glæde af, at jeg tog det sidste år der. Kommer jeg også tilbage til. Men det gjorde så, da jeg var færdig kl. 10 med min sidste eksamen i skolen. Kl. 11, der sad jeg på marken og syede garn. Så det var jo helt almindeligt. Jamen, så begyndte jeg bare. Jeg gik jo bare ind, og så fortsatte jeg bare. Vi har også sagt, du starter bare herinde, så var jeg bundgarnsfisker. Og det var jeg så i halvandet år ved Christian, og han overtog det så efter Hans, Peter Christiansen. Og
Så købte jeg sådan, da jeg blev 18 år, der købte jeg så en lille garnbåd af en, der lå herhenne, der hed Jørgen. Det var en skralde, som vi kaldte ham. Hans søn gik jeg i skole med, og han var også fisker, og de skulle have en større båd, og så købte jeg deres. Og den overtog jeg den 1. februar 1980. Så så blev jeg lige pludselig selvstændig. Og den 15. marts, der havde vi så haft, havde jeg sejlet nogle ture, så begyndte jeg jo selv. Så var vi ved Mommark, og vi var på Fyns Hoved, og så skulle vi på Vestkysten. Så der sejlede vi til på Vestkysten i sådan en båd der på, jeg var den 8-9 meter eller sådan noget. Så sejlede vi deroppe med garnrulle på, og så alene mand i en, ja, ikke en åben båd, for der var jo så man kunne bo i. Og det var jo faktisk mærkeligt, at man egentlig fik lov til det. Jeg tænker i hvert fald på, at mine drenge blev 18 år, at jeg skulle have sendt dem afsted. Men det var jo spændende, og vi var rigtig mange unge mennesker, der var sådan nogenlunde i den aldersgruppe, der var fisker. Og også herfra, der var rent faktisk, vi var nok 10 unge mennesker, sådan med en 4-5 års interval, som var fisker her. Og der var blandt andet malerbrødrene også, som var lidt berømte også, for de kunne også sådan lidt af de sjove ting. Og vi sejlede rundt, og vi mødte mange mennesker rundt i hele Danmark faktisk, dengang i Thyborøn og i Sande. Og det var en kæmpe oplevelse for sådan en knægt som mig, at komme både til Grenå og ligge i Thyborøn. Og så på et tidspunkt, så kom havnefoden ned op i Grenå. Og så siger han til mig, Dagens, har du det godt? Så siger, ja, men det er heller meget godt. Nå. Har du snakket med dine forældre for nylig? Nej, det er da ikke andet par dage, siger han. Jeg synes, at eleverne skulle gå op og tage telefonboksen. Der var jo ikke mobiltelefonen, så lige ringe til dem. De har ikke hørt fra dig i 14 dage, sagde de. Nå, det gik jo egentlig meget godt det her. Så jeg har nok hørt lidt gennem nogle andre, men alligevel så måtte man jo. Så fiskede vi for Thyborøn. Fiskede tunger der, og det lærte man meget af. Der var mange rigtig flinke ældre fiskere, som kom i gang imellem, hvis vi var lidt for modige. Og så fik vi lige at vide, at det der, det gjorde man ikke. For ellers så kunne man godt finde ud af, hvordan man kunne fortælle os det på en måde, hvor vi kunne forstå, at man ikke gjorde det mere. Og det vidste vi jo alle sammen godt, hvad det betød. De der hænder der på størrelse med en stegepande, det skulle man jo ikke stå i vejen for. De var jo ikke bange for den slags der. Men Thyborøn, vi er sande, så fisker jeg der og lidt æbletoft. Og så kom jeg hjem, så fik jeg så en kæreste, som jeg så senere blev gift med. Og så begyndte der at trække noget andet igen. Det var jo at være hjemme også. Og så kom jeg rent faktisk tilbage til bundgrænsfiskeriet igen. Jeg tror det var i 83. Jeg er lige Mølleren med hans tid, og fik lidt sjov med ham også stået på en vis. Så vi kan jo også en masse historier om det, men det vil jeg lægge til en anden god gang. Men så jeg så kom tilbage til det. Og så i det her 84, så fiskede vi sammen, Christian og mig. Så på et tidspunkt, så synes han, det var noget skidt, og jeg har bygget mig en ny bundgrænsjold og solgt den anden til Færøerne. Og så overtog vi faktisk Christians bundgrænsfiskeri. Det var nok måske ikke det allerklogeste, jeg gjorde, men sådan var det jo. Man ville jo fremad dengang, og man ikke var ældre, og så skal der ske et eller andet. Så 23 år, og så tror man, at man kan det hele. Vi startede så det bundgrænsfiskeri med at have tre isvendler. Jeg havde jo sådan udvidet temmelig meget med i Borgermis, og det første år, der ramte vi 2.000 pæle, og de blev alle sammen spidset med en motorsav. Og det er egentlig fantastisk, man når det hele taget kan høre noget mere, når man tænker på, hvor mange pæle man har spidset uden hørebær, og motor, man har sejlet ved siden af. Det arbejdede jeg jo med, og vi havde også på et tidspunkt, var vi 5 mand, der sidst i 80'erne. Og det var rigtig spændende, men der er sket bare det, at oliepriserne, de faldt rigtig, rigtig, rigtig meget i 80'erne. Da jeg startede med at have de første bundgarn, der fangede vi, eller der fik vi omkring 4-76 kroner kilo for ål. I 92, der var det nede at koste mellem 25 og 33 kroner ål. Og man kan jo sige, vi tænkte nok ikke så logisk, eller det gjorde jeg ikke i hvert fald det, må jeg jo sige, det var noget af det dummeste, jeg kunne gøre, for vi blev bare enige om, vi sætter bare nogle flere gange. Men man kan jo ikke blive ved med at finde pladser, der er lige gode. Det er den ene ting, og den anden ting, det skal jo også passes. Så på et tidspunkt, der var vi oppe at have 37 bundgarn. Og der fiskede vi faktisk fra lige nummer for Øresund, hele vejen op til Stenderbage, i Gamborg Fjord, Fønskov, i Tybrøndvig.
Og det kunne vi jo godt se, det blev for voldsomt. Så begyndte vi så at skære lidt ned, og priserne ville ikke rigtig stabilisere sig. Vi har bygget et garnhus på Skrinding Strand, fordi at golfbanen skulle jo have gården op. Der havde jeg jo lejet mig ind, så jeg havde jo faktisk rigtig fine forhold deroppe på Lundbjerggård, hvor vi kunne køre ned på Skrinding Strand. Dengang var der ikke så meget, man spekulerede på, om der var blære på vognen. Traktoren var der, men det var ikke noget, man gik så højt op i. Det gør man jo i dag. Det er godt nok. Men vi fik det bygget, og jeg synes egentlig, det begyndte at være noget træls noget af det. Men vi fiskede jo så videre, og priserne vi ikke rigtig stabiliserede. Så i 1995, så begyndte jeg så at spekulere på, hvad fanden gør du her? Skal du fortsætte med at fiske, eller hvad skal du? Så fandt jeg på, at nu vil jeg til at læse til fiskeriteknolog. Og det kom sådan, ja, jeg meldte mig til om torsdag, og begyndte om mandag, det er i august måned. Og de første 3 måneder, der var jeg simpelthen nødt til, at det var i Esbjerg, jeg købte over bil hver dag. Og de første 3 måneder, der var jeg nødt til at cykle mig en lang tur hver dag. Fordi jeg havde simpelthen så meget energi, når jeg kom hjem i forhold til, hvad jeg havde sat stille. Så det var en kæmpe forandring at læse det over. Det synes jeg, det var jeg glad for, at jeg gjorde. Det kom jeg godt ud af, jeg fik sådan en eksamen. Så skal der siges, at det er i 80'erne, der fik vi jo et andet kæmpe problem. Det var jo, at vi fik alle de her skarver. Det udviklede sig. Det var jo en af dem, der ikke kunne holde kæft om. Så derfor så begyndte jeg jo også at protestere mod det, og vi var mange, der protesterede. Man tog det overhovedet ikke alvorligt. Jo. Men vi blev jo ved. Og det gjorde nok, at jeg fattede sådan en lille smule interesse for organisationsarbejde. Kom også i Skærbæk Fiskeriforening og blev også senere formand der i 94. Så kom jeg i Skærbæk Havns, bestyrelse og sådan nogle ting der. Så det begyndte sådan at have lidt bestyrelsesarbejde. Da inden jeg så var færdig med at læse til fiskeriteknolog, så ringede der en af mine, ja, han er faktisk stadigvæk i bestyrelsen, som var kommet ind året før. Så siger han til mig, ved du hvad, vi er nogle unge mennesker på din alder, som har siddet og snakket her i Fiskeriforeningen. Og formanden, han går snart af. Og vi er sådan set blevet enige om, at nu vil vi altså ikke have en formand, der er væltet ud af et styrehus eller gået for lidt, ligesom de gør mange andre steder. Nu vil vi gerne have en formand, der har læst en lille smule. Så var det ikke noget for dig at blive formand, så kunne du få halvtids løn. Og det tænkte jeg, det spekulerede jeg jo noget over. Og jeg blev faktisk formand for det, der hedder Kredsforeningen 17, lokalforeningen rundt på Fyn, allerede i 96. Men så havde jeg så fiskeri ved siden af, og blandt andet Kurt derinde, Kurt Fiskehandler, han var faktisk ansat ved mig igennem længere tid også. Men jeg kunne jo godt se, at hver gang, at det var stille vejr, så sagde jeg inde i København, når vi skulle slå pæle, eller når vi skulle tage garn op, eller sådan noget her, så vi kunne ikke passe det. Det meddelte jeg så, da vi nåede november, og sagde, at I skal finde jer en anden form. Fordi det har jeg simpelthen ikke, det kan jeg ikke, det der med at have fiskeri samtidig med. Men så havde jeg så skrevet rundt til de her lokalforeninger, og så havde de så indkaldt til møde, og så siger de, jamen hvad, hvis nu du får det dobbelte, det var ikke nogen store hyre, men det var da i hvert fald, så man kunne leve af det, vil du så det? Ja, det kunne da godt være. Og det var egentlig sådan den måde, jeg blev, hvad skal man sige, fuldtidsformand på det. Og så kan man sige, hvordan bliver man så formand og alt muligt for alt muligt andet. Så var der jo så nogen, der spurgte, om jeg ville i byråd, eller jeg ville stille op til byrådet. Ikke ville byrådet, for den første gang blev jeg ikke valgt. Der manglede faktisk 2 eller 3 stemmer. Men skidt med det, så gik der lidt længere tid, så i 2002 blev jeg så valgt til byrådet. Men med Fiskeriforeningen, der fulgte der jo en masse ting i Østersøen. Dengang havde man jo forhandlinger med de baltiske lande sammen med EU. Og det vil sige, at pludselig så fik man jo en masse viden. Rejste en masse rundt også til Bruxelles og Estland, Letland, Litauen, Polen og Sverige. Jeg er rigtig, rigtig mange steder med Fiskeriforeningen og forhandlede fiskekvoter, som man jo gjorde dengang, og de baltiske lande var sig selv. Det var jo rigtig spændende, og man fik jo indsigt i en utrolig masse ting. Og det gjorde så, at jamen, så kommer man jo med noget andet i fiskeriet. Så kom jeg i fiskeriets arbejdsmiljø, hvor jeg senere blev formand i en periode. Så kom jeg i forsikringen, ulykkesforsikringsforbundet for dansk fiskeri. Og så kom jeg i bestyrelsen i 2. Og det var så det, der gav det næste step, til jeg egentlig kom i sparekassen senere hen. For der blev jeg formand i 2006, blev jeg formand for forsikringen. Og der havde jeg så den tilgang til det, at det der,
Det anede jeg faktisk ikke en kæft om, selvom jeg nok havde siddet i bestyrelsen. Det var jo ikke noget bestyrelsen, det var sådan nogen, der blev indkaldt. Og så sagde jeg for direktøren en hel masse, og formanden havde fået et stykke papir, han kunne læse på. Og så var det det, og så var der god frokost bagefter, når du var gået halvanden time. Så tænkte jeg selv, det er sgu nok ikke helt rigtig måde at gøre det der på. Så jeg sagde til direktøren, nu skal jeg bare vide alt om den virksomhed her. Fordi den er ikke ret stor, vi var 6-7 ansat. Så vil jeg bare vide det hele. Du er rigtig klog, sagde han. Nej, det ved jeg godt. Det har jeg fået. Det er der mange, der har sagt, så det skal nok være rigtigt. Men den måde, der kom jeg jo egentlig godt dybt ned i det finansielle. Og det var baggrunden for, at jeg så blev spurgt om på et tidspunkt, om jeg kunne tænke mig at stille op til Hvidefars Sparekasses bestyrelse. Første omgang sagde jeg faktisk nej tak. Men så i 2010, så sagde jeg så ja tak. Så det er den måde, hvad skal man sige, at jeg er kommet fra at blive en fiskerdreng. Men jeg har bare ikke kunnet slippe fiskeriet, fordi vi har jo stadigvæk haft garn ude i alle årene, og det ene og det andet, og ja, men det må sgu blive bedre igen, så ålpriserne steg lidt igen, og nu har vi jo faktisk fiskeri og fiskeforretning igen, som jeg har nogen til at passe. Fordi jeg er for flink, siger de, så jeg må ikke sælge fisk. Du er for flink, du synes, at de skal have det billigt. Det går ikke, så går vi hurtigt for lidt, siger de. Det siger både min søn, der er til fiskeforretningen, og sejrer dem der, der hjælper mig. De siger, det går ikke. Altså, du betaler regningerne, siger de, men ja. Det der med fiskeforretningen, det skal du holde dig væk fra. Men jeg arbejder jo stadigvæk med det, når jeg har tid, og det synes jeg stadigvæk er spændende. Og det bliver jeg ved med lige så længe jeg kan, og den dag jeg bliver ryger ud som formand, for det er jo noget af det, man må regne med, man er valgt. Gå til byrådet, det der, så en skøn dag, så enten, hvis man ikke går selv, så kommer der ind med et par store støvler og siger farvel og tak. Og så har jeg det at give mig til, forhåbentlig nu i fremadrettet. Og det er faktisk historien fra at være fiskerdreng til at være formand. Tak for.